Hej og velkommen til, og lad mig allerførst sige, at det vi skal se nu, det er også for mig mærkeligt. Jeg er i Berlin. Der er 6 grader eller sådan noget. Det er pretty cold. Det er regnvejr. Alligevel så har jeg badebukser på, og jeg har bare tæer. Og det er fordi, at det vi skal ind i nu, det er et tropeparadis, som er blevet bygget i en gammel fabrik. En fabrik, som man engang lavede luftskibe i. Der er 66.000 kvadratmeter inde i den her kæmpe store bygning. Og de kalder det jo så Tropical Islands. Når man kommer ind her, så er der lige pludselig helt anderledes. Der er 32 grader. Der er varme. Masser af dejlig varme. Der er en luftfugtighed, der er rimelig høj. Nu kan jeg simpelthen ikke huske, hvor det er, jeg skal gå ind henne. Jo, jeg tror det er herovre. Og når man går ind her af den røde løber og lige bruger sin lille dims her, så kommer man ganske enkelt ind i trupperne. Her kan I jo se det for jer. Der er en Buddha, der sidder herovre stille og roligt og slapper af. Og det gør han i en regnskov. Den regnskov, de har bygget her, den er, hvis vi går op ad stien her, den er en kilometer lang. Du kan simpelthen gå en kilometer her indenfor i 28-30 grader, og så kan du kigge på regnskoven, hvor der er flamingoer og forskellige mærkelige dyr. Og så er der selvfølgelig et par højtalere, der på tysk maner lige sørger for at få dyrelyde ud til folket. Og det mest mærkelige ved det her sted, det er selvfølgelig, at man jo faktisk er her i rigtig lang tid. Det er et sted, hvor man kan gå indenfor, være her i en uge, eller hvad man nu har lyst til. Og så bor man rundt omkring i nogle forskellige hoteller, som de har bygget inde i den her kæmpe store, altså vi taler en kæmpe stor hal. En hal, som er bygget til at lave luftskibe. I kan sikkert huske Hindenburg-katastrofen og lignende. En kæmpe stor hal, hvor man har plads til det. Herinde i den her hal, der kan være 6 fodboldbaner. I den her hal, der kan man, hvis man lægger Eiffeltårnet ned, det er en dum idé, lad være med at prøve det, men hvis man gør det, så kan man faktisk, se her, så kan man faktisk have Eiffeltårnet herinde liggende. Der står Frihedsgudinden, en lille smule, en lille bitte, i det store sammenhæng. Og herinde er der altså de her 30 grader, så man kan gå rundt her og have det super dejligt, og nyde det i sine badebukser. Og for at gøre det her endnu mere mærkeligt, for jeg ved godt, det er mærkeligt. Tro mig, jeg ved godt, det er mærkeligt. Det er kunstigt, det hele. Alt er lavet fuldstændig kunstigt. Herover der bor vi. Derover det er en piratby, som er bygget op. Og vores værelse, det er faktisk derinde. Det er derinde, der bor vi. Og der er åben 24 timer i døgnet, så da vi kom i går klokken 9:30 eller sådan noget om aftenen, der var vi lige ude at bade selvfølgelig. Ikke her i regnskoven, men hernede, jeg skal nok løbe lidt. Arh, det er simpelthen bare det mest mærkelige sted. Og jeg ved godt, at man kunne jo også bare blive derhjemme. Man kunne skrue lidt op for radiatoren, så kunne man smøre sig en leverpostejmad og sætte sig lige i umiddelbar nærhed af sin håndbruser. Og der have nogenlunde den samme fornemmelse, det ved jeg jo godt. Men for børn, der er det her altså et paradis uden lige. Nu har jeg været i regnskoven en lille bit smule, hvor vi altså bor. Men det fede selvfølgelig, og især for børn, det er hernede. Og det er her, hvor der virkelig går Truman Show i den. Jeg ved ikke, om I har set Truman Show med Jim Carrey. Hvor Jim Carrey bor inde i sådan en kæmpe studie. Og her, skal I bare se her. Hernede. Der har vi som en strand. Hvor mærkeligt er det lige? Der er bygget en strand op med en falsk himmel. For hvis I kigger op her, så kan I jo se, at det er en kæmpe stadigvæk. En kæmpe fabrikshal, som sagt, hvor man laver noget. Her ligger de på og soler sig. Det kan man godt, for de har fået sådan nogle helt specielle vinduer i, hvor man kan blive solbrun imellem, hvor UV-lyset altså kommer ind. Her er der en sandstrand. Og den er altså kæmpestor. Og der er dejligt varmt vand. Par 30 grader, hvor man kan hygge sig ude. Der er bygget forskellige øer. Og der er smukke piger, og det modsatte er der også. Så der er meget at kigge på. Så kan man jo selv sådan vurdere og sætte kryds. Og herover, hvis vi bevæger os over af,
håber, I bare er med, fordi det her det er altså for mærkeligt, også for mig. Det er ikke en kunstig verden, vi lever i, hvor man kan bygge sådan noget herop. Men jeg må indrømme, at jeg har... Altså flere mens jeg har været her, så har jeg rent faktisk glemt, at jeg var indenfor. Nu har vi været her i et døgn, cirka. Min krop har vendet sig til det. Min krop har vendet sig til 30 grader, så jeg går i den her luftfugtighed. Jeg går i den her varme, og egentlig bare nyder det. Der ligger 30 restauranter indenfor her, og der ligger altså de her 6-7 hoteller. Du kan vælge at bo balinesisk. De har bygget sådan et Bali-område. De har bygget et område, der ligner Bolivia og forskellige andre områder, hvor planterne er de samme, og hvor byggestilen er det samme. Vi går lige tilbage her. Se her. Det er helt galt. Her er børneområdet, hvor de lige kan lege lidt. Jeg bliver altså simpelthen nødt til, selvom jeg holder meget af Danmark og sådan noget, men jeg bliver nødt til lidt at sige go home, Lalandia. Det her, det er simpelthen en kæmpe oplevelse. Nå, men det her det er jo bare den ene strand. Der er jo flere strande herinde. Nu løber jeg lige, for jeg skal jo ikke tage al jeres tid. Hvor skal jeg hen af? Det er lidt svært at finde ud af. Herover for eksempel. Herover der er der hver aften shows. Herop kan man ligge og sole sig. Så er der kæmpestore shows herinde med børneting. Og her er solariet og massagen. Der må jeg ikke filme inde. Men der kan man få sol, og man kan få noget massage. Vi filmer lige alligevel. Her ligger restauranterne. Der er en påfugl. Noget forfærdeligt tysk musik, som skal ligne noget for troperne. Nu løber jeg igen. Det er ikke sundt at løbe i 30 grader. Eller også er det i virkeligheden. Nu går vi ned i det paradis, hvor der ligger masser af restauranter. Det her det er et thailandsk tempel. Og faktisk er det bygget af thailændere, som er fløjet hertil. Og der er også nogle thailandske munke, der har været og indvist stedet. Og ligesom sørger for, at der også er lidt religiøsitet i det. Og går vi herover, så er vi et helt andet sted, hvor de har bygget husene på piller. Jeg kan ikke huske, hvilket land det var. Det kan være, at I kender det. Den der har jeg lige været op i. Selvfølgelig en luftballon, hvor man kan få sig en lille tur. Og hvis vi går videre igennem området her, så vil jeg gerne vise jer lagunen. Som det sidste måske. Herinde, der kan man få kæmpe morgenmad. Og alt sammen i det her styres af den her. Det er der, man betaler. Og jeg synes faktisk ikke, at det er specielt voldsomt i forhold til, hvad man ellers kan opleve, når man er på ferie. Jeg vil tro, at sådan en forlænget weekend her, den kommer til at koste for os fire mennesker godt 5.000 kroner, inklusive mad. Og så har vi altså kørt til Berlin, der er 4 timer cirka fra den danske grænse. Her ser I taget direkte fra Bali. I øvrigt lavet dernede, og så samlet igen her. Man har lavet de forskellige sten, og så har man samlet det til de her to store porte. Og hvis man har været på Bali, hvad jeg har, så kan man genkende den her sti. Det er sådan noget her, der står, når man går ind i de fine templer. Nå, vi skal op til lagunen. Her er shoppinggaden, hvor man kan få sådan en tatovering og noget blandt selv slik. Nu løber jeg lige igen, for lagunen, den skal I jo selvfølgelig også have. Vi kommer her. Det her. Det er lagunen. Her er lidt mere ro på. Og om aftenen, nu kom vi som sagt 9:30, og så er der jo mørkt herinde, og noget fint, dejligt, smukt lys på. Noget farvet lys. Og så er det her altså en lidt speciel oplevelse. Og som jeg sagde før, så er hotellerne bygget inden på området. Det vil sige, at man i det her mærkelige paradis, der kan man få lov til at sove om natten. Og det er der er en 200 værelser cirka, så der er måske 800 mennesker, der sover her om natten. Og nogen går op i baren og får sig en drink, andre de ligger bare her og slapper af, eller hvad de nu gør om natten. Og dem, der har råd til det, de kan så få de helt fede huse. De ligger her oven på vandfaldet. Heroppe, der kan man faktisk bo, så har man vandfald til den ene side. Og på den anden side, der har man så regnskov. Der er en, der spørger, om det er handicapvenligt. Det er det faktisk. Godt nok, så løber jeg lidt mærkeligt rundt nu. Men man kan komme op af sådan nogle ramper.
sådan at man faktisk kan komme rundt. Og der er flere her, som har været her, både i rullestol og eller kørestol. Jeg kan ikke huske, hvad det er, man må kalde den politisk korrekt. Men sådan en i hvert fald, man kører i, hvis man har lidt dårlige ben. Og så har der også været et par blinde mennesker, har jeg set. Så ikke nogen problem i det. Nå, det var lagunen, hvor man kan hygge. Men prøv at høre her, venner. Det her er noget af det mest mærkelige, jeg har prøvet længe. Altså at køre 4 kilometer ned igennem et regnvådt Tyskland af motorveje, og virkelig, virkelig koldt udenfor. Og så komme indenfor i sit almindelige danske efterårs vintertøj, og komme ind i det her, og så simpelthen bare se børnene rende rundt og opføre sig som om de var i Thailand igen. Det er helt vildt mærkeligt. Lad os slutte op på vores værelse, så kan I se, hvad det er, vi bor i. Det er simpelthen noget mærkeligt noget. Nå, og vi skal afsted igen lige om lidt. Vi kører i morgen, så skal vi ud igen i den her kolde, kolde verden, som I jo også er i. Og skulle der være en lille tyveknægt, der kigger efter, så vil jeg lige sige, at vores hunde er hjemme sammen med min svigermor, og hende skal man fandme ikke lege med. Så der er altså ikke et tomt hus. Jeg har lagt arm med min svigermor engang og tabt. Nå, vi skifter lige hertil. Det hedder en kørestol. Okay, Monja. Og så er vi heroppe, og det her, det er altså det sted, hvor vi bor. Det er her, hvor piraterne, de skændes med hinanden. Og især om natten er det her altså virkelig, virkelig, virkelig hyggeligt. Små bitte detaljer, der sådan bygges ind. Her der alle vegne kan man lure ind i hinandens værelser, det er jo ikke meningen. Vi bor heroppe selvfølgelig i Kron. Jeg ved ikke, om de kender mig godt. Det må de jo gøre. Så går vi lige herop. Og så igen er det den samme lille bitte dims, som alt er styret med, også betaling. Og så går vi ind her på værelset, som jo ja, selvfølgelig har et par landsholdsbukser, der hænger til tørre, for alt bliver vådt. Og så kan man altså indimellem der om morgenen, eller når ungerne er faldet i søvn, og lige sætte sig ud her på terrassen og kigge lidt ud over det her besynderlige paradis. Hyha, som virkelig er besynderlig. Og vi skal hjem i morgen. Det eneste, jeg har at sige, som virkelig er træls, det er, at illusionen den brydes lidt, hvis man kigger lidt højere op. Der er nemlig reklame for de bedste nøgen hits. 104,6 RTL.com, Berlins nye hitradio. Det kunne de altså godt lide at pille ned. Jeg håber, de har fået 1 milliard million euro for at hænge den op. Men ellers så er... prøv lige at se her. Det er simpelthen for mærkeligt. Der er 13 gartnere, der passer regnskoven. Der er masser af dyr derinde. Flamingoer og påfugle og fugleæderkopper godt nok i bur. Men sådan er det jo altså. Og... 580 ansatte sørger for, at det her kører, og der er, hvad var det nu? Jo, der kan være 6.000 mennesker herinde om dagen. Man kan vælge at bo her, men man kan også bare vælge at komme, ligesom et helt almindeligt vandland, når Sundby svømmebad eller lignende, så kan man vælge bare at komme indenfor en enkelt dag, og det koster med sauna, hvis man vil have sådan et spa-badeområde, hvor jeg ikke må filme inden med 4 saunaer og en masse dampbad og sådan noget. Hvis man skal have det med, så er det 44 euro for voksne, tror jeg det er, og lidt mindre for børn. Skal man ikke det, så er det en 30 euro for en dag herinde. Og en dag, den er jo altså lang, fordi man jo ikke, det lukker jo ikke. Det har kun lukket en dag om året, og det er juleaften, men ellers så er det åbent alle timer ud over det. Så jeg ved ikke, om jeg synes, det er voldsomt dyrt. Alt er relativt. I hvert fald er det en fuldstændig vild weekend, hvis man trænger til virkelig at komme væk. Og så ligger der altså så kort tid væk. Nå, det var bare lige det. Jeg synes, I skulle se noget af det mest mærkelige, jeg nogensinde har oplevet. Prøv lige at se den her kæmpe store. Det, altså, man kan nok ikke se det. Men som sagt, hele det her område, der er plads til 6 fodboldbaner. Eiffeltårnet kan ligge herinde. Så det kan godt være, at det slet ikke kan fornemmes, hvor stort det er. Men de her porte, skal jeg se, om jeg kan finde ud af at bevæge mig mærkeligt.
De her, det er sådan nogle porte, man i gamle dage kunne åbne for at få de her luftskibe ud. Luftskibe, som var enormt store med helium ind i. Der kunne man åbne den her skyde, den her til siden. Den kørte meget, meget langsomt. Det tog en halv time, så var der åben. Og så kunne man altså komme ud med luftskibet. Så en kæmpe stor fabrik, der er blevet bygget til at bygge luftskib i. Der har så aldrig blevet bygget et overhovedet. Fordi så skete Hindenburg, og ja, det hele sprang i luften, og så kan man jo ikke bygge en skid. Men så kan man lave et vandland, og det er her, vi er lidt endnu. Så tak fordi I kiggede med. Det var eddermame mærkeligt, det her. Og det bliver det ved med at være lidt endnu. Hej!